Velkommen til det dansk-tyske grænseland, og velkommen til Flensborg. En by og en region, der har masser af dansk historie i sig, og masser af dansk nutid. Flensborg er de fleste i Danmark kendt som en charmerende handelsby. De billige øl og sodavand har i årtier tiltrukket mange nordfra. Også byens maritime centrum med utallige restauranter og hoteller lokker mange til. Men Flensborg og grænseregionen er meget mere end det. Det er også et levende dansk-tysk samfund, hvor omkring 50.000 mennesker, det der svarer til en dansk gennemsnitskommune, fortsat lever et så dansk liv som muligt. Her i det, vi kalder Sydslesvig, er der for eksempel danske gymnasier, skoler, børnehaver og vuggestuer. Der er danske idrætsklubber af enhver slags og masser af dansk kulturliv. Hvordan er det at leve et liv med Danmark uden for Danmark? For alle os, der har vores hverdag her i Flensborg og i grænseregionen, er det en daglig udfordring at holde fast i det danske. For vi lever jo midt i en tysk hverdag, og vi bliver derfor også præget af tysk kultur. Så hvordan er det at leve med to verdener her i et grænseland og samtidig holde fast i det danske? Mit navn er Jørgen Møllekær, jeg er chefredaktør på Flensborg Avis, og jeg vil i en række samtaleprogrammer undersøge, hvordan danskere og tyskere, der bor her syd for grænsen, holder fast i deres identitet og deres liv med Danmark. I dag har jeg besøg af Marike Heimburger. Velkommen til, Marike. Tak. Du stammer fra Frankfurt. Du er faktisk født i Tokyo oprindeligt, fordi dine forældre havde arbejdet ude i Fjernøsten. Men som 2-årig kom du til Frankfurt. Og så har du, efter du har taget studentereksamen i Frankfurt, valgt at læse litteraturoversættelse på akademisk niveau. Ja. Hvordan kommer, undskyld mig, en ung pige på den idé at læse sådan noget? Det gør hun ved, at som mange piger elskede jeg bøger, og jeg elskede at læse og få andre historier ind. Jeg elskede også at skrive. Og så var der forskellige idéer, der kørte rundt ind på mit hoved, og det var også for eksempel journalist. Men der tænkte jeg, nej, det bliver for meget albueagtigt. Altså, der skal man være virkelig hård for at få sig en karriere. Og have en meget skarp profil, troede jeg dengang. Så var der noget med korrespondent, måske altså fremsprachenkorrespondent. Men der synes jeg, at nej, altså bare skrive breve, det er nu heller ikke det, jeg tænker. Og et år før jeg tog studentereksamen, var der sådan nogle åbne dage, åbent hus på universitetet i Frankfurt. Der blev forskellige studier præsenteret fra hele Tyskland for de forskellige områder. Og så var der en, der præsenterede litteraturübersetzen i Düsseldorf. Og så tænkte jeg, det er mig. Så jeg vidste godt og vel et år før jeg tog studentereksamen, at det var den vej, jeg ville gå. Og der var jeg en undtagelse blandt mine kammerater. Ja. Og du vælger så i Düsseldorf at tage den med sprogene engelsk og spansk. Ja. Hvorfor de to sprog? Engelsk var mit første fremmedsprog på skolen, men også derhjemme, kan man sige. Mine forældre, de talte gerne engelsk med hinanden, når børnene ikke skulle fatte, hvad de snakkede om. Det har måske også teaset mig lidt egentlig til, at det vil jeg gerne forstå. Ja. Ja. Så tog jeg latin som andet fremmedsprog, fordi jeg ville gøre det hele som min store søster. Men så endte den der, fordi hun tog fransk som tredje fremmedsprog, og det havde hun ikke stor succes med. Og i og med, at min far arbejdede for en brasiliansk bank, så var der lidt kontakt til Sydamerika, og godt nok er Brasilien jo portugisisk talende, men da jeg fik muligheden for at vælge spansk som tredje fremmedsprog, der opmuntrede han mig, fordi han mente, at det spanske, det kommer. Ja. Det bliver stort. Og så bruger du hele din studietid på at lære at oversætte fra engelsk og spansk til tysk og måske vice versa. Ja. Og nu sidder vi her og taler dansk sammen, fordi da du er færdiguddannet, hvad er det for en beslutning, du så tager? Jeg pakker mine kufferter og flytter til Løgumkloster. Og Løgumkloster, det ligger i Sønderjylland for de uindvidede. Undskyld mig, Frankfurt, Düsseldorf, Løgumkloster, med alt respekt for Løgumkloster. Hvordan forklarer man lige det? Fordi allerfleste, der emigrerer,
er grunden jo, altså når det sker frivilligt, vil jeg lige understrege, så er det jo enten arbejde eller kærlighed, de følger. Og det var det sidst nævnte for mig. Du har simpelthen fundet en, som bor i Sønderjylland? Ja. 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 Hvordan er det at komme til Sønderjylland som ung, færdiguddannet tysker? Rolig og stille. Altså vi boede faktisk uden for Løgumkloster, altså helt ud på landet. Så der var meget stille? Der var meget stille, ja. Der kom ikke så mange forbi. Men altså, der er jo mange tyskere også, der drømmer om det her landidyl og bo på landet. Og, det havde jeg måske også i mig, så der, jeg hyggede mig. Og det første, du skal, hvad er det? Er det at komme i gang med din oversætterkarriere, eller er det at lære dansk, eller hvad sker der? Ja, både og, altså samtidig i princippet selvfølgelig. Altså jeg flyttede hertil omkring 1. juni 97, og der var jo alle sprogkurser ved at blive afsluttet lige før sommerferien. Så der går 3 måneder, altså frem til september, før jeg overhovedet kan starte på et sprogkursus. Og det var så Danisch für Deutsche på Deutsche Abendschule Tondern. Det var en gang om ugen, en sådan en lille aften. Og, men der havde jeg jo været i landet i 3 måneder. Og jeg har læst sprog og så videre, så på det tidspunkt er jeg langt længere frem end de andre deltagere på kursus. Så du slet ikke vente på det kursus i virkeligheden? Jo, altså jeg startede faktisk på det kursus, men jeg tror, jeg stoppede halvvejs igennem, fordi der de andre, og det er helt okay, jeg siger bare, jeg var fejlplaceret, fordi der var andre, der spurgte, altså, hvad er en artikel, eller hvad er et egenskabsord, eller sådan, altså sådan totale basics, som... Så hvad gjorde du i stedet for at lære dansk hurtigt? Ja, så var jeg sådan lidt i vildrede, og samtidig selvom jeg tog til Hamborg hver eneste måned til et oversættertræf for at få gang i, altså for et netværk og måske få fat i en første opgave. Der skete ikke rigtig noget på det plan. Og så fandt min daværende mand og jeg frem til, at jeg tager på AMU-kursus. AMU-kursus. En litteraturoversætter på AMU-kursus. Ja, og det blev så ikke lige litteratur, jeg lærte der, men det var bygge og anlæg, trin 1 og 2. Fordi min mand var i byggebranchen. Okay, det var ikke fordi du var ved at skifte karriere? Måske. Altså vi var der, hvor vi sagde, jamen vi må jo se, hvordan det kører. Hvis jeg aldrig får opgaver, så skal jeg jo finde noget andet, selvfølgelig. Ja. Men hvad gjorde det der AMU-kurset for de danske? Meget. Og det var egentlig også mere mest baggrunden til det. Eller, altså der var flere grunde til at tage det her kursus, men en af grundene var helt klart også, at jeg skulle lære dansk, fordi sprogkurserne var, dem var jeg for god til, sådan set. Nu tabte jeg tråden. Du bliver faktisk så god, så du har fortalt mig, at du taler dansk i søvne. Nå, ja, fordi derhjemme, det var det, tak. Derhjemme talte vi ikke dansk. Altså, min daværende mand, han taler helst engelsk, fordi han er opvokset i engelsktalende udland. Så jeg lærte ikke dansk derhjemme, og det var kun sådan lidt med naboerne en gang imellem. Og her blev jeg simpelthen kastet ud i at være sammen med en gruppe mennesker, de kom helt fra Rømø i vest til Gråsten i øst, og de talte hver deres dialekt. Og de interesserede sig for bygninger? Ja, og for kloak og så videre. Ja. Men altså, det rykkede noget. Altså, det var hårdt. Altså, jeg havde hovedpine hver aften, og det var mest sprogligt end fagligt. Men det rykkede. Ja. Altså, der lærte jeg dansk. Ja. Og så får du faktisk også sideløbende gang i dit... du bliver ikke bygningsingeniør, du får faktisk gang i din oversætterkarriere. Ja. Hvad var din første opgave? Altså, mens jeg var på det AMU-kursus, sker det faktisk, at jeg er både højgravid, og jeg får den første opgave. Og det er en sådan en familie-kærlighedsroman, som foregår i Sydengland, fra en, der hedder Marsha Willett. Og det er et tysk forlag i Hamburg, der ringer til dig og giver dig opgaven. Og det er igennem de her månedlige besøg i Hamburg, at der er en anden oversætter, som anbefaler mig der. Ja. Og så kontakter Robert mig og spørger om. Ja.
Ja. Hvordan familie, kærlighedsromaner, det lyder med al respekt som værende ret langt fra et litteraturoversætterstudie, eller er det en del af arbejdet? Ja, altså der findes ikke så mange Nobelprismodtagere, som kan oversættes, og der findes til gengæld, altså de er måske den berømte spidsen af isbjerget, ja. Og så er der rigtig, rigtig, rigtig meget litteratur, som anses som populær, eller i det mindste, eller måske, altså gehobende underholdningslitteratur findes der også. Der er meget, meget bred vifte af litteratur, der venter på at blive oversat. Og jeg synes, at jeg landede godt egentlig. Altså, som sagt, det er ikke litteratur Nobelprismodtagere, men det er gode underholdende romaner, jeg oversætter. Ja. Hvordan foregår det? Hvordan oversætter man sådan en bog? Sidder man bare i sit lille kammer i uge efter uge? Ja. Det er simpelthen det, man gør. Ja. Ja. Hvor lang tid tager det at oversætte sådan en bog? Altså de fleste er jo, altså det afhænger af, hvor tyk de er, og hvor svære de er sprogligt, og hvor meget man måske skal researche. Men pibaldommen, så siger man 100 sider per måned. Det vil sige, hvis jeg oversætter en roman på 300 sider, så er det 3 måneder. Så jeg sidder i 3 måneder helt alene, mutters alene på mit lille kontor, afleverer min opgave, får ros, og så er der stille igen i 3 måneder. Altså sådan lidt firkantet. Så det er relativt ensomt, det er måske et forkert udtryk. Man skal kunne lide at fordybe sig i hvert fald. Ja. Men også research, siger du. Man oversætter ikke bare, hvis der er noget, der skal passe til det marked, der skal forstå den her roman. Altså, jeg har det sådan, jeg skal forstå, hvad der står. Og hvis der bliver nævnt noget, som for mig kun er et ord uden indhold, så føler jeg, at jeg vil vide, hvad der gemmer sig bag det her ord. Altså, og jeg snakker ikke om ord som bor, men om en terminus. Begreber. Ja, begreber. Ja. Men du har sagt til mig, at udover det var en fin start på karrieren, så var det måske heller ikke helt, fyldte ikke din hele tid ud, eller tilfredsstillede dine ambitioner. Så sker der det for jer, at I får et handicappet barn, et svært handicappet barn, som har brug for pleje, også uden for hjemmet. Og der opdager du noget, som gør, at du pludselig får et andet jobfokus også. Prøv at fortælle om det. Jeg var lidt frustreret. Jeg følte ikke, at jeg fik anerkendelse nok. Altså hverken i form af ros eller i form af penge ved at oversætte. Plus, at det var en svær situation med vores søn. Vi følte ikke, at vi fik de hjælpemidler, altså tekniske hjælpemidler, vi havde brug for. Derfor tog jeg selv initiativ til at tage på en messe, hvor man kan se, hvad der findes på markedet. Og her så jeg ved siden af, altså vores søn var vokset fra hans drømmeseng, og vi havde brug for en ny seng, men den skulle kunne noget, som en almindelig ungdomsseng ikke kan. Ja. Og det eneste kommunen tilbød, det var en plejeseng. Altså en grim hospitalsseng-agtig? Ja, en hospitalsseng med sådan saksløft, understel og lakeret hvid, måske. Altså, jeg har ikke set den, de havde tilbudt os, men bare for at illustrere det for tilskuerne. Og så var jeg på den messe, og pludselig snubler jeg over tre senge. Altså, de var lavet af elletræ dengang. Rigtig smukke, altså møbler. Ikke et hjælpemiddel, et møbel med høje sider og med de funktioner, som en plejeseng også har. Og jeg stod bare, og den ene seng kunne nemlig det, som vi mente, den havde brug for, vores søn havde brug for. Så jeg snakkede med folk, og de var meget lette, da de fandt ud af, at jeg talte tysk, fordi de kom nemlig fra Tyskland. Så du får faktisk løst et problem for din egen søn, men man bruger ikke helt, fordi de havde ingen forhandler. Så det var hurdlen. Ja. De sagde, at du må gerne købe vores seng, men vi har ikke nogen, der forhandler dem i Danmark. Så kørte jeg hjem, snakkede med min mand, og så blev vi enige om, at det prøver vi. Så du bliver simpelthen møbelimportør på et nicheprodukt? Ja. Hvordan går det?
det gik godt i 10 år. De første 2-3 år var der ikke så meget afkast, der var det faktisk oversættelserne, som altså sådan en miskalkulation, ja, kalder jeg det. Men så derfra, så var der støt stigende omsætning og så videre. Så det gik rigtig godt, og jeg var i kontakt med andre forældre i samme eller lignende situation, så det var også menneskeligt godt for mig. Ja, du får faktisk importeret ca. 100 senge i den periode til, ja, til den her meget specielle plejebehov der. Ja. Ja. Men det stopper sig alligevel, fordi du får pludselig igen fart på, eller mere fart på din oversætterkarriere. Ja. 2007 flytter du til Tønder, og på et kursus møder du en kollega, der oversætter Jussi Adler Olsen, som vi jo alle sammen kender. Hvad er det, hun spørger dig om? Ja, ikke med det samme, men altså, situationen var på det tidspunkt, og det var vist 2009 cirka, at Jussi Adler Olsens første afdeling Q-krimi var udkommet på tysk og solgte rigtig godt. Nummer 2 var også lige udkommet, og den tegnede også rigtig godt. Og så det, der sker for sådan et tysk forlag, det er, okay, det her er en guldgruppe åbenbart. Så vi skal lige se, hvad den forfatter ellers har i skuffen. Og så var der jo de 3 internationale thriller, Alfabethuset og Washington Decreted og Firmaknuseren, som også skulle oversættes. Og der var oversætteren lidt i knibe, fordi altså det væltede ind med opgaver, og det er nu også lidt dystre historier. Altså man skal måske også dosere det lidt, hvor meget man lige kan tage. Så man var på jagt efter en, der kunne hjælpe til. Men det vidste jeg ikke, da vi var på kursus. Det var først efter det kursus, at hun så ringer og spørger, om jeg vil være med til at oversætte Jussi. Ja. Og der er det ikke bare hende, der afgør det, men hun har faktisk snakket med Jussi, og han har været lidt med til at vurdere, om du er god nok. Nej, det, altså, når det er en størrelse som Jussi Adler Olsen, så har forfatteren også noget at skulle have sagt. Det har de ellers ikke. Så der skulle først spørges lidt ind, og der kom forslag, og kan vi ikke gøre det på den måde, og så videre, fordi ellers kører vi den anden ned, simpelthen. Altså, det bliver for meget, ja, for mange opgaver. Og han er jo også interesseret i, at det kører godt. Han afviser ikke en nummer 2 oversætter, for, altså han kendte mig jo ikke, men han var tilfreds med den oversætter, han havde, så var det jo sådan lidt på ham også et sats, ikke? Hvem stoler jeg nu på? Hvem får jeg præsenteret? Men det ender faktisk med, at du får det her opkald, hvor du så får tilbudt at oversætte de 3 bøger. Hvad er din reaktion? Jeg var ved at miste og tabe, det er en grim ende. Ja. Jeg var ved at tabe rørt. Hvorfor? Ja, fordi jeg kunne se, hvor godt han solgte. Han var jo nummer 1 på bestsellerlisten i mange uger. Så han var altså på det tidspunkt i hvert fald den bedst sælgende danske krimiforfatter i Tyskland. Ja. Ja. Vi sidder jo faktisk med Alfabethuset her, og den tyske udgave, og jo også den danske. Det vil sige, at du går simpelthen i gang med at oversætte de her 3 bøger for rasende travlt i den periode. Hvad betyder det for omsætning når man oversætter Jussi Adler Olsen? Altså i det år, hvor man oversætter, er honoraret det samme. Men efter bogen er udkommet, så får man royalties, altså alt efter, hvad for en kontrakt man har underskrevet. Men ja, så der går altså, måske cirka et år efter, jeg tror, altså Alfabethuset udkom i januar, tror jeg, og så kom den første opgørelse i marts måned året efter, altså godt et år efter. Og hvad viste den? Den gjorde mig glad. Det var ikke så ringe endda, som man også siger i Sønderjylland. Lige præcis, ja. Og det er jo ikke bare i forbindelse med det aktuelle salg. Det er jo noget, der fortsætter år efter år. Ja, altså det fortsætter ikke i den størrelsesorden. Altså det skal lige understrege. Det er ikke, fordi jeg er rig nu. Du er ikke altså, kommet jeg synes, Mercedes. Altså jeg er, på en måde føler jeg, at jeg er rig, fordi der er mange mennesker, der har det værre end mig. Men altså det er ikke, fordi der, millionerne triller ind eller sådan noget. Altså det er det første år, efter en bog udkommer. Der kan man godt, altså det er, der er
salget størst i princippet. Så der kan godt komme lidt en varme af siggen. Ja, men der kommer faktisk penge hvert år, jo ikke resten af det. Men det bliver det er nok aftagende, går jeg ud fra. Men okay, altså han bliver jo ved med at skrive, så måske er der senere mennesker, som opdager ham helt ny. Plus at altså lige nu kører jo filmatisering af Journal 64, som jeg ikke har med at gøre, men den dag Alfabethuset filmatiseres og udkommer i de tyske biografer, så går jeg ud fra, at det skubber gang i salget på bogen også igen. Ja. Altså jeg har ikke del i selve filmen på nogen måde, men den afføder nok et større salg igen. Men du kunne godt være interesseret i, at der var en tysk filminstruktør, der... Det ved jeg ikke, om det skal være en tysk en. Altså. Nej, godt. Det skal være, men tyskerne skal være involveret, fordi den her foregår jo i Tyskland. Men Jussi Allad Olsen, det er jo kun et kapitel i din karriere. Ja. Aktuelt oversætter du Mads Peter Nordbo. Hvem er han? Han er, hvad var han? Jeg tror han er mest en kommunikationsmenneske. Har de sidste 4 år cirka boet i Nuuk. På Grønland. På Grønland, hvor han arbejdede på Rådhuset, altså for borgmesteren, som kommunikationsmedarbejder, har læst humaniora, eller hvad hedder det? Humaniora. Ja, tak. Og er fra Fyn. Og nu er han også kommet tilbage til Fyn. Ja. Men mens han var i Grønland, der lærte han jo meget om Grønland, om grønlænderne, om deres... samfundet og historie og så videre, og det var anledning til, at han ville skrive noget om det ene emne, som beskæftigede ham mest. Og det skulle egentlig ikke være en krimi, da han begyndte at skrive, men det udviklede sig sådan. Og det blev så godt, så det også kan bruges på det tyske marked? Det er faktisk solgt til 18 sprog. Altså den første, det er jo den har vi her, Pigen uden hud, den blev solgt til 18 forskellige sprog. Ja. Den er ikke udkommet i alle de her 18 sprog endnu, tror jeg. Men altså i Polen kører den ret godt, og den er oversat til svensk og norsk og engelsk. Den er udkommet i Australien. Og lige nu, for 2 uger siden, udkom den så på tysk. Og det er dit værk. Det er ikke dit værk, men det er dit værk, at den er udkommet på tysk. For det er dig, der har oversat den. Ja, men altså, det er lidt svært, hvor man vil sige, at det er altså, forlaget tog jo en beslutning om at købe den, og der var jeg ikke involveret. Men det er dig, der har oversat den. Sammen med en kollega igen. Ja. Hvordan er det egentlig her kort til sidst? Det danske sprog, det er jo mere simpelt og mindre lavere overforråd end på tysk. Hvordan oversætter man et simpelt dansk til det her voluminøse tysk? Altså, der findes også simpelt tysk. Det kommer an på, hvordan man kigger på det. Ikke? Altså, sprogene fungerer forskelligt på forskellige vis. Det tyske er længere, er tit længere, simpelthen fordi ordene er længere. Det er ikke fordi vi fabulerer så meget mere, men fordi ordene er længere. Det er bare sprog, altså det ligger i sproget. Ja, og ellers, altså, jeg skal jo bare prøve at sige det samme på tysk, som der bliver sagt på dansk, og det betyder ikke, at det skal være ordret og ord for ord, men det skal transportere det samme budskab. Ja. Altså, både hvad angår indhold, men også hvad angår følelser i princippet. Ja. Og det går så godt, så der faktisk er 30 oversættere i dag, som oversætter dansk litteratur til tysk. Det er mit gæt. Og meget mere, end der har været nogensinde, så der skulle formentlig være rigeligt med arbejde til dig også i de kommende år frem. Hvis tyskerne bliver ved med at læse dansk litteratur, ja. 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 Spændende. Tak fordi du kom. Tak for samtalen. Selv tak.